Goddag. I dag skal vi lære at omskrive formler, sådan så vi kan bruge dem til at beregne noget andet end det, der står. Til at begynde med kan vi kigge på sinusrelationerne, og her kan vi se, at vi har en brøk, som er lig med en brøk. Og hele tanken i omskrivningen af formlerne, det er, at alt efter hvad for et af de her 4 led, jeg leder efter, så kan jeg altså omskrive formlen sådan, så den jeg leder efter kommer til at stå alene og bliver den, jeg prøver at beregne. I det her tilfælde kunne det jo være, at jeg vil beregne vinklen A. Det første, jeg skal gøre, det er at isolere sinus til A. Og det gør jeg ved at fjerne det andet, der står på den samme side. Og hvis jeg skal fjerne divideret med A, så skal jeg altså gøre det modsatte. Det vil sige, at jeg skal gange med A. Det må jeg gerne, hvis jeg bare husker, at reglen omkring et lighedstegn er, at hvis jeg ganger på den ene side, så skal jeg også gøre det på den anden side. Så det gør jeg. Nu står der altså A divideret med A, og de går ud med hinanden. Så har jeg sinus til A tilbage, og på den anden side, der står der sinus til B gange A divideret med B. Hvis jeg så vil finde vinklen af, for jeg husker, at sinus til A giver et kommatal, hvis jeg nu vil have vinklen, så skal jeg altså bruge funktionen sinus i minus først, og det skal jeg så gøre til hele det udtryk her. Egentlig står der jo et tal gange et tal divideret med et tal, men det bliver mest præcist, hvis man undgår mellemregninger, og simpelthen bare arbejder direkte med hele formeludtrykket. Det kan skrives direkte ind på lommeregneren, så får man vinklen ud. Hvis vi i stedet vælger at kigge på den her over, og jeg måske gerne vil finde vinklen ud fra det her udtryk, så ser vi, at vi har et minus her, og så har vi et stort led her. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal have det led til at stå alene, som vi leder efter i det her tilfælde, altså det her minus 2 gange A gange B gange cosinus til C. Det gør vi ved at lægge det til på begge sider, fordi når jeg lægger det til på begge sider, så forsvinder det der minus fra den anden side. Og nu er der ikke lige plads til at skrive det, men i næste linje kommer der til at stå 2ab gange cosinus til C plus C i anden. På den anden side står der A i anden plus B i anden, og så er der hele det her lange led, som jo går ud med det her. Det vil sige, at de to forsvinder, så står der bare sådan her. Så skal jeg have det her led til at stå alene herover, og formålet med at flytte det herover, det var jo at få minuset væk. Nu står der ikke noget minus foran. Det vil sige, at jeg kan trække C i anden fra på begge sider. Det gør jeg lige. Så står der C i anden minus C i anden. Det går ud. Og tilbage har jeg 2ab gange cosinus til C er lige med A i anden plus B i anden minus C i anden. Nu har vi kun et led tilbage herovre, og i det led, der har vi flere faktorer. Vi har faktoren 2, vi har faktoren A, faktoren B og faktoren cosinus C. I princippet er det jo bare 4 tal gange med hinanden, men det er kun det ene af det, der optræder som tal. Hvis vi nu gerne vil have cosinus til C til at stå alene, så skal vi lige tage og lave en lille division. Det vi gerne vil dividere med, det er de der 2ab. Det gør vi på begge sider. Nu står der 2ab divideret med 2ab, og det giver 1. Det vil sige, at i princippet står der 1 gange cosinus til C, det er jo det samme som cosinus til C, er lige med det udtryk, der står på den anden side her. Den skarpe seer vil også opdage, at den form, vi startede med, var cosinusrelationerne, og den form, vi slutter af med, i princippet også er cosinusrelationerne, men den man bruger, hvis man gerne vil beregne en vinkel. Det er altså den måde her, som den formel fremkommer på, og måden man arbejder med det, det er simpelthen
at isolere den størrelse, man gerne vil finde, sådan så den kan beregnes ud fra resten af udtrykket. Og den metode virker i alle formler, uanset hvad for en formel man tager fat i, så kan man altså isolere den størrelse, man gerne vil finde.